Hallo, velkommen til. Der er simpelthen kommet pizza i Fortnite. Det er lidt spændende. Det er ikke regnet med, at det vil være en ting. Men det giver en god mening med det med, altså, der er jo om det er tomatmanden. Men så burde der måske også være burger og is eller et eller andet for. Men det er et item, man finder. Som du finder normal loot. Du kan også købe den i Tilted Towers, hvis man vil det. Og en maniac. Et lille item, som er en pizza bakke, du kaster. Inden i den ligger der vist 8 stykker pizza. Hver pizza healer. Hver stykke healer 25 skjold og HP. Men du kan max heal, du kan heal til fuld HP. Men du kan max heal til 50 skjold. Og så kan man kan så ikke tage pizzabakken med igen, når man har kastet den. Men så kan man tage 2 pizzastykker op igen, hvis man vil det. Eller man kan tage så mange, man vil. Men de stakker til 2, og så kan man tage dem med. Så det er en, altså en meget sjov idé til dig, som jeg tror, det er meget godt i squats, for eksempel. Hvis alle er blevet ramt, så er det ligesom en choksplash, så man ligesom en pizza, så tager 2 stykker hver. Så får man 100... Ja... Yeah, 50 skjold og 50 HP. Altså, det er måske ikke dumt. I solo tror jeg, det er elendigt. Jeg spillede med Sejleren i Duo, der er den okay. Men altså, jeg tror, der er både choksplashes og flop og så sådan noget, healer hurtigere alligevel, og ja, I don't know. Men ja, ja, de er meget sjove. Sjov idé. I like it. Ja, yeah, lad os komme i gang. Det var ikke en jange. Ja, det ville jeg gerne. Der er også nogen, der er der er ikke nogen match. Prøv, det er en AI, der vil. Ja, det er en AI, der er ved at skrive ned til et HP. Jeg har 0 match. Det er de 3 bulls. Der er 3 bulls hver. Ja, der er en AI mere. Det var AS'ene. Ja, men de rammer godt. Oh, han har beats. Oh, nice. Nå, det er bare en slice. Han har ikke taget kassen med. Jeg har lidt problemer med match, der ikke? Jeg har en 72. Low. Nice. Jeg tager det kæld igen. Jamen det er fint, det er fint. Bare vi overlever. Jeg kan have noget pizza, det er fint. Nej, nej. Det var svært. Jeg kan se, dem har de fikset i arena. Spider-Man. Ja. Det er kun 2 uses, og det burde de også bare gøre i det normale spil. Det er stadig ikke for mange, synes jeg, i forhold til, at de både kan have pumen. Det er det også, 100%, men det er nu start. I forhold til, at de, altså, noget af den nerf fra 80 til 100, eller til 20. Jeg tager dem her med, så jeg får 3 minis. Yes. Men jeg smider dem, så jeg finder pizza. Og selvom dem her, de er meget bedre. Men altså, det er nyt. Jamen, det er based on der først. Åh, 60. Det er meget akavet, der. Hvad er det her? Nå, okay. Hun er meget akavet. Ej, jeg kunne have der er flere. Ja. Okay, han viser sig der. Ja. Jeg må bare prøve at dræbe dem her. Ja. Yeah. Okay. Ja, han ser. Ja, du. Jeg prøver at komme over på dig. Ja, ja, ja. Jeg bliver også på dig. Græde på den, ja. Så kommer der også en ace. Åh, oh, ja. Er din ace. Oh, ja, det er ikke fedt. Okay, han kan se mig. Wait, hvis man har det der, hvad hedder det? Performance mode, kan man så se igennem det der græs? Ja, det må man se igennem det der. Okay. Jeg kan overhovedet ikke se igennem det, når man ikke har noget. Så er der pizza, men det er et lille okay. What? Ja. Det er også... Hvorfor skader shotguns bare ikke mere end det der? Hvorfor ikke nogen mats? De sidder 2 mennesker derovre, den ene healet, og... Det er bare en pizza til. Det vil jeg gerne. Jøj, rammer ham 7. Åh, der er en her. Wait, hold da. What? Hvad er gammel der? Åh, et kill! What? Det er pizza time. Åh, ja. Okay, 25 er værd, eller hvad? What? Men så kan jeg tage den med. Så kan jeg tage nogle slices med. Og I stakker kun i slices af 2. Man kan godt lide, at den siger dyt, når man tager den op. Hvad fanden er det her? Det er sådan en kæmpe sten eller noget? Nå, det er sådan noget, der kom som er tiltet. Et lille stykke af den der dinosaur, der var på det gamle map, tror jeg. Og sådan noget. Wait, jeg så noget. Åh, det var en hook. Jeg troede, det var sådan noget specielt. Nej, okay. Jeg savner de der bunkerkister der, som man kunne hakke op i jorden.
Det var også voldsomt. Med loot, der var i dem. Det de helt gamle treasure keys der, hvor du fik sådan en treasure kort, og så var du ude og finde. Jo, sjov! Yep. Var det ikke to guldvåben eller sådan noget, og så en chok-chok? Jo, og hvis du var i squat, så tror jeg, du fik 4 guldvåben. Eller mere. Ja. Var det mere? Jeg kan huske det. Var det 5? Det er voldsomt. Ah, det var lidt voldsomt. Det var sjovt. Det var det. Godt tilføje det, og så bare ikke lige så meget loot i. Laser. Nice. Kommer de andre nok? Gav der nok pizza? Yes, gør det. Sådan en Spider-Man ham på den. Ja. Han ikke? Nå. Wait, du har pizza på ryggen. Ja, det er et pack-pink. Det kunne også være fedt, hvis man lige havde sådan en på ryggen, fordi at man nøver med en pizza-pack. Jeg troede, det var pizza, du havde. Hjemme tager vi en, der var lidt om på ryggen. Kan du også høre det der, når man kan tage den frem? Ja. Og vi skulle også sådan, ligesom når man brugte en dag i mode med Neo, man får solbriller, så skulle man få sådan en lille overskæg, når man brugte den her, når man havde den her i hånden. Det var sådan rigtig italiener. Også nu man sniper mod sydøst. Gjorde den bomben, den ene, der spørgte mig. Hvad fanden laver de der noget? En nok. Nice. Ja, okay. Fuck dem. Oh, han er lukket. Oh, han er crack. Det var ikke... Han havde en SPG fra ham, da jeg hoppede ned til ham. Nice. Idiot. Åh, jeg har det bedste healing i verden. Oh. Der kommer flere, eller? Der ligger også splash i sådan. Så er det to slice nu. Oh, nej. Han er cracked. Ja, jeg ved det faktisk ikke. Han er 20 ud. Bare ved. Han er ved. Nice. Jeg blev carried til det her game. What? Ja, du reddede mig også lidt. Men jeg smed min... Skal jeg bruge min shotgun? Jeg leger med ham. Åh, nej. Ej, er du sød. Er du død? Nej, han er korrekt. Du er død. Er jeg død? Du. Og hvor er pizza? Åh, de var søde. Jamen, de kan stadig... Altså, selv folk, der er søde og ikke så gode spillere, de kan jo stadig bare... Altså, læge sig en masse med sådan en... Altså, SMG. Ja. 100 bomben, ikke? Cracker. Nej, jeg ramte en. Et liv. Ja, nok. Nice, ham den er over mig. Oh, jeg går bare lige ned. Jeg dør forlæg, men jeg tænker, det er en god idé. Og jeg er død. Nej, kom dig. Jeg tæller. Har du okay, super. Men jeg kan bokse ham ind. Der er to tilbage. Ja, ja. Er det en oppe dig, eller hvad? Ja, jeg bokser ham ind. Nå, jeg kommer ikke ned. Åh, oh, nej. Ikke dø. Nej. Læs lige ham den anden. Oh my god, den sidste han er hernede. Den sidste er tilbage. Se, der er de der arme over rulles, det er sjov. Nå, du er sådan... Okay. Ja, ham er han da stram. Ja, det havde han. Nice. Hold da op, jeg får carry det game der. Kæft, mand. Men jeg har jo ikke også nogle kills, kan man sige. Men det er sådan, at... Jeg fik spist en masse pizza, det er lækkert. Nice. Hvis du godt, man kan headshot med en flaregun. Nej, what? Man kan ramme 120 i hovedet med den. Det kunne man i hvert fald før, de var der. Jeg ved ikke, om de ændrede det, siden de kom tilbage. De, når man... Det er ligesom ild. Ah. Der er tornado sjovere. Det sætter vel også ild i bølsker, ikke? Jo. Ja, det er knap så fedt. Yep, så det er både ild og stød. Jeg synes også, der er mange mere fordner. En taser, der kan stunne folk. Ja, sådan at de altså sådan lidt ligesom, hvis man var med en boogie bomb, man ikke kunne gøre noget i lidt lille stykke tid. Ja, det kunne faktisk være meget nice. Jeg skal også passe, at vi ikke gør dem, men du joink. Nice, der er en Spider-Man derovre. Ja. Der er Spider-Man den hen til os. Jeg må ikke have ned der. Det kan jeg godt. To gange er den. Er du væk? På vej. Det er forkert vej. Det er... Bare se, hvis jeg skal komme på dig. Ja, det er godt. Den ene er virkelig low. Cracket en... Ja. En cracker. Crack om den ene. Aura. Han er sådan en kat lidt meget. Hvid. Ja, Aura er virkelig low. Katten er stadig skørt. Ja, han er cracker, han er hvid også. De er begge to virkelig low. Hvor godt det er, så det rammer alt her. Aura er low også. Nice. Storm fight. Hvad fanden er det for en build fight, det der? Holy shit, de er højt op. Jeg tager bare på den nu.
Der ligger dem ikke kartellet, hvis du vil have det. Han tog væk igen. Ja. Okay, Blazecraft, man. Ja, yeah, nice. Jeg hørte det godt. Det var bare roligt at lave mig til. Yes. 22. Jeg har ikke noget. Jeg får rammet med shotguns bare så lidt. Jeg er shotgun, hvis det er. Han er ikke, hvis han går med. I falder nu. Åh, oh, fuck. Han døde. Super. What? Har jeg mulighed for at komme op til dig? Ikke rigtig, vel? Jo. Det ved jeg ikke. De kan ikke rigtig se mig. Hold på de der armor rundt. Jeg har én. Der er åben bag dig. Ja, ved du hvad? Der bliver spredt lidt meget, synes jeg. Nå, jeg vil heller ikke hvordan. 74 holder den. 24 også. Det er god granat, det der. Eller hvad? Det er jo for langt. Fuck. Det er ikke så godt. Nej. Har du en masse om mats? Ja, men for livet også kan gøre lidt mindre. Ingen nævner ikke noget. Åh, fuck. Det rammer. Det er nok irriterende dem der. Men du kan splife dem, hvis det. De bliver ved med at bygge op ind. Der er en zipline op på deres ting. Ja, så meget røg, det skulle jeg lægge ved det. Du kunne tage op til de andre bølses der. Bare lige det sidste der. Så. Så nu. Yay! Let's go! Damn, fuck, man. Easy clutch. Wait, forget mode. Super, det var min ene chance. Altså, jeg var skuffet på liv. Mats havde jeg, men ud altså... Ja, super. Det tager vi med. Det var nogle mærkelige games, vi har. Ja, det var lidt spøjst. Til gengæld kæmpe mangel på pizza. Altså... Yep. Dem har der ikke været mange af. Han død. Okay. Der står ikke... en op på bakken. Ja, ja. Jamen, han kunne ikke få skudt mig. Det har han lovet mig. Okay. Det kunne han godt. Bare rolig her pizza. Den er vundet. Hitbox mærkelig. Så rammer, så gør det! Han gjorde det. Nå. Han det virker ikke til han har selv 4. Hvad skal jeg to med? Oh. Kunne man godt have mere end en. Super. Okay, jeg tager ikke forholdet med sådan noget. What? Oh, vent, hvad? Der er en op på mig. Wait. Også, oh, der er en anden. Der er en anden. Hvad fanden sker der? Det ved jeg ikke, men jeg går der pizza. Ja, det gør jeg også. Vi skal ud af. Åh, oh, fuck. Ja, det skal vi. Ja, du. Åh, det var... Jeg edited væk der. Den kunne jeg ikke gøre så meget ved. Ikke pisse heal off. Ej, de gider sig, de soler. Alle. Åh! Åh! Ja, ja. What? Gamer. Næh, de sidder lidt bare dumme. Åh, yep. Jeg gemmer mig lige. Oh, yes, super. Duen er lidt irritant. Det er det, jeg ved, hvad jeg skal over. Oh, hvad fanden var han derfor? Okay, jeg har regnet med, at han sad op sammen med sine venner, ikke dernede. Det var ikke kønt, det der. Holy shit. Jeg prøver rigtig meget at købe. Jeg smider 6 minis og køber en flere pizza. Oh. Nej. What the fuck? Oh, what? What the fuck? Det er en NPC, eller hvad? Nej, der er en på mig. Altså, han har blivet rigtig i min box. Det er også en på mig. Nå. Nu kommer der. Jeg synes, det er så mange matcher, eller ikke? Nej, jeg er ikke flere med nu. Det er sådan en NPC'en, jeg rammer. What the fuck? Hvorfor er det altid med at købe pizza, så... Men de skal ikke have min pizza. Yeah. Det er simpelthen. Hvorfor rammer det der ikke, hvor jeg ikke... Hvordan skræmte det ikke overhovedet? Nå. Jeg ved det ikke. Ej, hånd nu op. Knocket den ene. Hold op, det var højt. Ja, meget. Den ene er knocket. Den der. Hold op.
Ligger han bare deroppe, eller hvad? Ja. Åh, oh, der er ikke nej, jeg tror, han er nede i huset. Nice. Jamen, man kunne godt sælge is også, synes jeg. Eller is. Pizza. Ja, men is kunne han sikkert også godt sælge. Bare lige komme og købe magnum med ham. Yep. En magnum. Ja, jeg skyder herovre. Er det en AI? Muligvis. Nej, det er det ikke. Jo. Er det? Hey, nej, det er det ikke. Jo, nej, det er... What? Jeg har en AI-liver, der er ude på skinnet. Cracket er død. Yep, super. Ved du hvad, den pizza der, den er jeg rigtig glad for. Åh, oh, men jeg er ikke i zonen her, what? Oh, what? Den er landet med mig. Wait, hvor fanden den kom fra? What the fuck? Han er bare... Okay, nice. Okay, så han landede i et træ, og så lige pludselig kroppede han bare ned og rundt. Okay. Nå. Død. Nice. Over os. Han skal bare ind. Han... Nå, for. Oh my fucking god. Hvad fanden jeg har ingen idé, men... Åh, oh, nej. Jamen, det er et interessant game, der. Jamen, dem har der været nogle stykker af. Jeg ved ikke lige... Holy shit. Der går en anden. De falder nu. Ja, det er fint. Ja, ja. Det var mega fyrende, det der. Cracker en sted, en død. Nice. Det er det. Åh, oh, der. Har du noget ind, hvis vi ikke ved, hvis der? Ja. Ah, de kommer over. Ja, jeg hopper bare ned af, fordi yes. De hænger kun på warspells. Okay, fint. Det er godt shop, man nu. Ja, det strænger lige noget her. Ramte ikke. Det kunne ikke godt. Han død. Jeg havde dræbt ham mod luften. Kom og på mig. Ja, cracked. Det er det sidste. Åh, jeg det er, hvad der sker. Det er sådan noget. Jamen, det er set før. Ding om. Oh. Lige ved armen, så længe. Hvor er det med? Oh my god, okay. Ja, yeah, men SMG er bare stærkere. Det er som yep. Det går bedre, når vi kan pizza, af en eller anden grund. Jamen bare. Pizza bringer uheld, kontrol.